Hej og velkommen. I denne her video skal jeg lære jer, hvordan man installerer skabeloner i Microsoft PowerPoint. Det første vi skal gøre er at åbne PowerPoint. Når vi så har åbnet PowerPoint, skal vi gå ind på Indsæt. Nej, undskyld, det var forkert. Vi skal gå ind på Design og trykke på den lille pil her, hvor der står mere, hvis man holder markøren henover. Og så her kan man vælge en masse temaer. Men her skal vi have lagt vores eget brugerdefinerede tema ind. Så vi trykker søg efter temaer. Her er der en masse muligheder for hvor man kan lede. Men jeg ved hvor jeg har lagt mit, og jeg har lagt mit på skrivebordet. I en mappe som hedder Helsingør Templates. Og så trykker jeg på den der hedder PowerPoint Template. Fordi det er den mappe det ligger i. Og her kan jeg så se en række jeg kan vælge. Så nu trykker jeg på den som jeg nu vil vælge. Og trykker anvend. Nu er temaet blevet anvendt. Og jeg skal trykke på den lille pil nedad for at kunne gemme det. Her vil der nemlig være en der hedder gem aktuelt tema. Så det kommer til at ligge under brugerdefinerede temaer. Som I kan se, jeg har allerede gemt nogle temaer. Så det her, det kalder jeg bare tema 4. Gem. Og nu ligger temaet her for altid. Hvis de andre dias så skal sættes ind, kan jeg trykke på på startside, nyt dias på den lille pil nedad, og så kan jeg vælge mellem hvad for nogle dias der skal være. Det var alt for denne gang. Håber I har lært noget af videoen.